Her har jeg tabt en maske i retstrikning. Den nemmeste måde at samle masker op på, det synes jeg, det er ved en hækkelnål. Så jeg finder der, hvor min maske er. Så er den hækkelnålen ind i masken. Og så skal man tænke her, når det er retstrikning, at der ligger maskerne forskudt. Først har vi masken her, og den kan jeg samle op ved at tage tråden ind igennem masken. Den næste, som ligesom danner rillen, der bliver jeg nødt til at lige tage min tråd nedenfor masken, hækkelnålen ind i masken, og så hækkel den vej op. Så får jeg lavet rillen. Den næste kan jeg så gå videre med, den ligger så her, og den samler man op sådan her. Den næste tager jeg ud igen, fordi jeg skal lige have min tråd nedenfor. Hækkelnålen ind i, og samle op. Og så tager jeg den næste. Og den sidste skal jeg igen hen udenpå. Og til sidst sætter jeg den på min